Hej så. Jeg sidder på vej over til Bella Sky. Det bliver sgu spændende at se, om jeg kan få fat i Tjek og få et lille billede med ham. Ja, hvis det går godt, så får I selvfølgelig et billede hen på Facebook. Det bliver kraftedeme med grineren at se, om man gider at få taget et billede sammen med sådan en idiot som mig. Så er vi på vej ud til Bella Sky, der ligger lige der. Så Tjek, jeg er tæt på derude, og hvis det ikke har været på ham derovre nu, så har jeg sgu ikke kunne få taget noget billede. Så det er rigtig fedt, du gider at være med. Yes. Selvom han er Manchester-fan, så er han sgu god nok i sidste ende. Tjek. Vi er klar til billeder nu. Hej alle sammen. Nu har vi lige fået taget billeder af Tjek, og han synes faktisk, det var så skide skægt, at han selv også kan have det kommer jeg sgu til at se billeder af streamen. Det er fandme nice. Han fik en af sine holdkammerater til at tage et billede af mig sammen med ham på sin mobil, så det er kraftedeme fedt. Miki og mig selv, jeg har reddet dagen. Vi ses derude.